Steve Jobs barndom. Steve Jobs blev født den 24. februar 1955, hvor han allerede efter en uge blev adopteret væk til familien Jobs. Steve Jobs har aldrig kunne holde til at tale om sin adoption, fordi han blev adopteret væk i en så ung alder, og han har altid godt kunne lide at omtale sine plejeforældre som sine rigtige forældre. Steve Jobs ungdom. Allerede som 13-årig blev Steve ringet op af Bill Hewlett med tilbuddet om at få et sommerjob ved HP-fabrikken. Det var nok det, der spurgte den unge Steve ind i computerverdenen. Unge Steve gik på Homestead High School i Californien. Efter han fik sin eksamen, fortsatte han til Reed College, hvor han allerede stoppede efter et semester. Hvorefter han fulgte diverse kurser, han syntes der var spændende. Og hvis det ikke havde været for hans kursus i kalligrafi, havde vi måske ikke haft så mange forskellige skrifttyper den dag i dag. Apples begyndelse. I 1976, da Steve var 21 og hans partner Wozniak var 26, startede de Apple i familien Jobs garage. Det startede med, at de lavede den lille personlige computer Apple I. Og allerede i 1977 udgav de den nye og meget avancerede i forhold til tidspunktet Apple II, som skulle vise sig at blive ca. 70% af firmaets indkomst. Det var også Apple II, der gjorde, at Apple blev så stort så hurtigt. Apple. Efter Apple II blev firmaet mindre og mindre, og de computere, de lavede lige efter Apple II, Macintosh og Apple Lisa, fik mindre og mindre succes. Og firmaet levede næsten udelukkende af Apple II, hvis interesse faldt mere og mere, siden de andre computerfirmaer fik flere og bedre computere, hurtigere og hurtigere. Nederlaget fortsatte bare stødt ned. Da Steve blev fyret, gik det hele bare nedad. Og efter mange års desperate forsøg, gik Steve endelig med til at komme tilbage til Apple. Men kun på betingelsen af, at han fik lov til at være direktør. Efter dette begyndte firmaet at gå stødt op af for til sidst at blive, hvad det er i dag. Og i september 2012 blev det vurderet til det mest dyrebare firma overhovedet. Apple er firmaet, der har ændret verden, så det i dag også er muligt for normale mennesker at have en computer uden nogen speciel viden om den. Det var også dem, der gjorde det muligt, så man kunne se, hvad man arbejdede med på sin skærm. Hvad har Apple produceret? Apple har i dag en lang række produkter, men de vigtigste er nok de to første produkter, Apple I og Apple II, fordi at det var de computere, der startede hele det store firma, som i dag hedder Apple Incorporated. I dag har Apple en del produkter, men er nok især kendt for Mac-computerserien, iPhone-serien og iPad-serien. Det er så den gode iPhone. Jeg ved ikke, hvorfor den gode den var. Og her er der så en iPad. Steve Jobs fortsatte liv. Steve blev gift med Lorraine Paul den 8. marts 1991, og de fik 3 børn sammen. Steve havde også 4 barn fra et andet og meget tidligere parforhold. Steve Jobs blev en meget anerkendt mand, og han ændrede mange forskellige ting sammen med Apple og hans kollegaer. Ham og hans kollegaer har gjort den teknologi, som er mulig i dag, mulig. Steve Jobs sygdomsforløb. Steve Jobs fik kræft i bugspytkirtlen og var syg i mange år. Der var der næsten ingen, som vidste, at han var syg, og han holdt det hemmeligt for mange, at han var. Første gang, der var nogen, der fik at vide om hans sygdom, var i 2009, da han i januar måned meddelte, at han havde hormonubalance. Kun 11 dage efter, han havde meddelt sit personale, at han var syg, meddelte han, at hans sygdom var lidt mere kompliceret, end han havde regnet med, og at han derfor tog 6 måneders sygeorlov. I 2010 skrev han igen, at han ville tage sygeorlov. På trods af sin sygdom mødte han op til alle de vigtige møder, han havde, inklusiv mødet på caféen med Barack Obama. Den 5. oktober 2011 døde han.